Det her med valpeleg, to valpe sammen, det kan være helt okay, men det skal foregå på den rigtige måde. Det vil sige, at det her det er jo Vilma. Hun er 16 uger nu, og det her det er Lady, hende her. Og hun er 20 uger, det vil sige, at hun er 5 måneder, og hende her er 4 måneder. Og det der er med valpe, det er, at de har jo ikke en stopknap. Nu holder jeg den lige her, så den lige stille og roligt, ikke? Hvad hedder det? Valpe, de har ikke en stopknap, og det er derfor, at, det er, at man skal passe lidt på det der med, at der er en flok valpe, der leger sammen. Nu kan jeg se, nu har jeg sluppet dem her løs og sagt, at nu må de sådan set gerne, ikke? Men det skal være den gode leg. Det var godt skat. Og det her med, at det er, at nu har jeg jo trænet hende her, i at det er altid godt at sidde hende hos sin mor eller far, og det er det også for Lady. Og sidder og hende og egentlig bare være, ikke? Sådan der. Lady er en hund, vi har i træning. Lady har ikke nogen issues. Lady er i træning, bare fordi, at, det er, at man gerne vil gøre det rigtigt fra starten af. Sådan er det. Nu kan I se her. Hun er en Suzuki, og det vil sige, at hun er jo en jagthund, og hun er en af verdens hurtigste jagthunde. Og det, de gør, det er, at man bruger dem jo i Saudi-Arabien til at egentlig fange en hare. Og de kan faktisk fange dem. Altså, det er ikke sådan noget med, at jageren skyder dem, og så skal hun ud og hente dem. Nej, nej. De fanger dem faktisk. Og så nedlægger de, når de kommer hjem med den. Så det ligger jo genetisk i lige præcis den her race. Og hun er hurtig også. Og selvfølgelig lidt klodset på benene. Hun har også haft en lidt uheldig start i sit liv, ved jeg, med en brækket ben og rigtig meget med maven omkring de her ting. Men den her leg er jo fin. Der kan I se der. Ned og ligge, ned og være, sådan der. At de begge to, at de respekterer hinanden. Altså, at man tager den her løben rundt og leger et til fat, det gør hunden, og det skal de også have lov til. Men det, de ikke skal, det er, når de har fanget byttet, altså når den ene har fanget den anden, så skal de ikke ned og så bide dem i nakken og ruske. Det vil jeg stoppe til enhver tid. Altså, så vil jeg gå ind imellem og så tage den væk og sige, nej, du ved. Nu gør Vilma det ikke, fordi at det er ikke, det ved hun godt, det har vi jo trænet, og det er ikke sådan, det skal være, lige så stille og roligt. Det, der er i gang her, det er, at det faktisk er Lady her. Værsgo, hun får lige en godbid. At det er Lady, der skal være den høflige og ordentlige, ikke? Kan I se, der inviterer de til hinanden. Kan I se, Lady, hun lægger sig ned, og Vilma siger så, nå, så går jeg lige frem. Og Vilma viser den dæmpende adfærd ved at blive dernede. Og du kan se, så lægger hun så også ned, og så får vi det her. Det her, det er valpeleg. Det er socialisering, virkelig for 11 år. Og så er det fint at lege to valpe sammen. Men I skal altså ikke gøre det 3, 4, 5, 6, 7 og 8 valpe sammen, fordi de har ikke den stopknap. Og der vil altid, og I kan ikke styre det. Det vil sige, I kan ikke lære hundene, at det skal de ikke gøre. Du ved, det her med at bide, ikke? Undskyld. Et godt lille trick, det er. Prøv at se, nu begynder hun at kigge ned i jorden. Nu smider jeg nogle godbider. Kan I se det? Det opdagede hun hurtigt. Og så Lady begynder også at opdage det. Jeg smider dem bare, så de er der. Så det er, at det hele ikke går op i, at de skal løbe efter hinanden. Men hold nu kæft, hun ligner næsten Lady en vagabund nu, ikke? Altså, som hun er faldet rundt og alt det her. Kan I se, så begynder det lige pludselig ikke kun at handle om hinanden, men at de rent faktisk bare tager nogle godbidder også. Så hvad er det for et billede, vi gerne vil have? Hvis jeg gerne vil have et billede af, at min valp og min voksne hund på et eller andet givet tidspunkt, når den er sammen med andre hunde, laver det, de laver lige nu. Jeg skal det være skået. Får Vilma selvfølgelig lige en, bare fordi hun kommer hen. Ikke? Og kommer Lady også, så får hun også. Hvis vi gerne vil have vores hund til at ikke kun piske rundt sammen med andre, men også lave andre ting. Så det her er altså en god lille øvelse. Og give dem de her godbider, der egentlig bare er. Så de har nogle flere forskellige lege at trække op af hatten. Kan jeg se, eller kan jeg høre? Hun kunne høre en jæger, der faktisk skød lige nu, ikke? Jeg kunne høre det derude. Godt være, I ikke kunne, men det kunne jeg. Og det kunne hun også. Og det, der også altid er godt, når man laver det her, det er, at man faktisk er i bevægelse. Altså, nu er den her jo så kun 400 kvadratmeter indhegning, og de kan ikke løbe ud. Den er 20x20. Og det, der havde været godt, det er, når man tager dem med, og egentlig bare går en tur. Fordi, når man er i bevægelse, som det her, man egentlig bare går rundt, og går derudad, som jeg gør nu, og egentlig bare gå væk fra dem, jamen, så vil de på, så skal du ikke gå og smide godbiderne på den måde, vel? Så er det, at hundene, de følger med dig.
når det er, at man bare tuller rundt derude, ikke? Og til, hun elsker jo. Altså, det er jo det, hun er lavet til. Hun er jo lavet til at løbe rundt, men hun skal være høflig. Og det er derfor, hun er her. Det er også for at være rigtig høflig på den fede måde, ikke? Sådan der. Godt skat. Sådan der. Godt videre. Sådan der. Og så smider vi lidt flere godbidder, ikke? Så det, der er det væsentlige her, og det, der er læringen i det her, det er, at vores valpe skal altså ikke bare tonse oven på hinanden. Når vi nu bliver her et stykke tid, så kan jeg jo begynde at træne. Så kan jeg jo sige til Vilma, kom skat, ja, at hun kommer hen og får en god bid af mig. Ikke? Nu er der så masser af jorden, som hun også kan tilvælge, og det skal hun også have lov til. Men I kan se, at Lady begynder at gøre det samme, og så hjælper jeg selvfølgelig lige med at smide ned foran dem. Sådan der. For det er det her billede, jeg gerne vil opnå på den lange bane. For de tager det med ind i voksenlivet begge to. Det er, at når de så ser en anden hund, så er det ikke, åh, der er en anden hund, jeg skal piske rundt. Nej, så kan de begynde at lave noget af det her til at starte med. Og det er rigtig hyggeligt, og det vil jeg sindssygt gerne have meget af. Og nu skal det lige siges, fordi Lady har haft brækket ben, og har haft alt det her med sit maveonde og alt muligt andet, så har hun selvfølgelig fået for lidt hund. Det er jo klart, altså hun har jo ikke været ude at lave det her billede sammen med andre hunde. Det er først her nu, at hun begynder at få det. Men det er jo også hende, der er i træning og hende, der er i læring omkring det her. Så det her billede vil jeg gerne have. 4 måneder her og 5 måneder herover. Super dejligt billede, ikke? Det vil jeg gerne have. I min verden er det et super dejligt billede. Værsgo, skat. Lady? Der var den, skat. Sådan der. Og jeg kan se, hvis vi bruger noget tid på det, og det hele ikke bare handler om, at det er, at de pisker rundt og pisker rundt. Jeg ved godt, at I får ofte et billede af, at nej, prøv at se, hvordan de hygger sig. Nej, de hygger sig ikke. Hvis den her bid, det kommer ned i nakken, så er hyggen der ikke. Og husk, det tager den også med ind i voksenlivet. Og det er jo ikke sjovt, når de bliver store, og de så gør det her. Så det er det, vi slår ned på. Det er, nej, det skal du ikke, skat. Gør det her i stedet for. Og derfor skal de have de her alternativer til, hvis jeg ikke skal bide den anden i nakken, hvad er det så, jeg skal? Altså, de skal stoppe, mens lejen er god. Forstået på den måde. Den ene prikker til den anden. Det vil de gøre. Det er den, der inviterer. Den hund, der går hen og prikker til den anden hund, er den, der siger, hvad så, skal vi lege et så fat? Og så siger den her hund ja eller nej. Og hvis den siger ja, så er det den, der har prikket, der løber væk. Nu kan I se, nu løber de lidt derhen, så tager hun snoren. Det var ikke meningen. Den tager jeg så lige, fordi den skal jo ikke være en del af lejen. Det var så lidt i snor her, ikke? Sådan. Og så det her er en god legeplads, ikke? Altså, de kan ind alle mulige steder i huller og sådan noget, ikke? Men det er som sagt, den der prikker til hunden, er også den der først er haren. Og det er det, der er væsentligt. Og så løber de efter, og så skal de, når de er fanget, og den, der har prikket, der løber væk, der så lægger sig ned, og den anden kommer hen og siger, nu er du fanget, så skal den stoppe. Og så kan de bytte rundt. Altså, de skal ikke også bide og ruske. Så stopper festen, fordi det gør den også, når den bliver voksen. Og det ligger jo i vores hunde, at det er det, de kan. Og det behøver du altså ikke være jagthund for. Det skal du bare være hund for. Så kan du finde ud af det, ikke? Så det her, det er hyggeligt. Der. Nu kommer hun og bide. Så Vilma, hun stopper af sig selv og siger, så ligger jeg lige stille. Og det får også Lady til at stoppe. Og hvis hun ikke stopper, så bryder jeg ind. Ligger du ned under træet, skat? Og så hjælper jeg dem ved lige at kalde dem herud igen. Vilma, kom. Ja, kom, skat. Sådan det er. Så kommer hun, og det er jo hende, der skal lære den anden, at det skal være okay, ikke? Og igen, jeg hjælper med godbidder, kan du se det? Jeg smider bare godbidder hen til dem nu. Og det vil sige, så bryder jeg egentlig deres leg ved at gøre det her. Og det er en god måde at gøre det på. Det er egentlig bare lige at smide tonsvis af godbidder ud, ikke? Det er bare sådan nogle små, almindelige nogen. Så det er sådan, at vi gør det. Så rigtig god fornøjelse.
Og I kommer også til at se, hvordan at vi egentlig så introducerer valpe med voksenhunden, fordi det bliver et helt andet billede jo. Så det var bare det. Vi snakkes ved.